Det synes jeg sagde, han var et vildyr, men han er mere en svans. Han er et svansdyr. Hoodiefyr og dig der, ja, dig i det fuld sorte outfit. Er det mig? Ja, det er dig, ja, det er dig. Shike, det er dig. Okay, sorry. Åh, oh, Shike, kom så. Når jeg tager hænderne ned. Shike, jeg satte 5.000 på. Ja, ja. Altså, bare slås. Nej, Shike! Det gik ikke. Vi har en vinder, mand. Cheating! Jeg kan mærke, det er cheating. Okay, bare kom til over til vinderne. Nej, det er for sjov, mand. De skal have plaster. Læger, de skal have plaster, når de har været ude kæmpe. De har ondt i hovedet, tror jeg. Hvis du lige kommer med herovre. Ja, jeg har lige lidt. Ej, du er ærgerlig. Jeg var ikke klar. Så det er to. Jeg var ikke forberedt. Jeg har rib. Dips for den her side. Noget luft der. Benjamin, skal vi tage ind mod hinanden? Nej, stop af dig. Tak for det, læge. Nej, det svarer. Men jeg tror ikke, vi skrædder, hvis vi lige gør det i dag. Okay. Når jeg tager, gutter, har I forstået reglerne? Når jeg tager hænderne ned, så begynder I, okay? Ja. 3, 2, 1, nu! Dodge! Sådan, man! Du går lige ind i hegnet, det gør det ondt det der, man. Du går lige ind i hegnet, Shark. Af for helvede. Ja, godt det der. Kan man nå at skifte partner? Ham der er nemlig en partner, det tør jeg ikke alligevel. Okay, nu er det mig, der slås mod en, drenge. Rest hvem, in pølsemix. Jeg har fået en pop. Nej, I skal deltage i hele kampen for at deltage i en. Jeg har fået en pop. Dig og mig. Kom on. Det er for sent. Okay, I kan godt nå det. Jeg ombestemmer mig, men bare lige vent, okay? Bare kom. Der er det sorte her jakkesæt. Kom. Der er mig. Klar for tæsk. Bare stille dig. Stille dig. Er der mulighed for, at jeg kan få lidt liv, fordi jeg har kun halv liv? Hvad er liv? Du, bare giv mig et plaster. Giv mig et plaster. Hvordan har du mistet liv? Mange det ved jeg ikke. Det er ham, der er plaster. Giv ham nu bare et plaster, ikke alt det der brokke og brokke der. Jamen, jeg kan sætte dem. Sådan, var det bedre. Tak for det. Nå. Så er vi klar til at kæmpe det her. Og reglerne er jo selvfølgelig de samme. Når armene kommer ned, så slår de bare. Så det er action, man. Kom så. Ja, man. Ja, kom så. Oj. Shit, man. Man. Fandme godt. GG. Der er vist en, der var slået så meget som unge. Ja, det må man sige. Ja, jeg har gået til karate. Nu er du så stadig ung, men... Han slog engang hårdt, drenge. Det gjorde ikke engang ondt. Jeg lagde mig bare ned og sove. Det var fordi, det var så kedeligt. Jeg lagde mig bare ned og sove. Så skal du have plaster på. Der er lige at slås. Du skal derover. Ja, over til vinderne. Jeg giver dig den. Du er god til at slås. Det giver jeg dig. Mm-hmm. Giv ham en hånd, drenge. Giv ham en hånd. Så nu er det... Der er det blå jakkesæt. Hvem skal... Nej, der er en blå trøje. Hvem skal have den blå trøje slås mod? Hvem? Ræk lige hænderne op. Ja, du må slås mod mig. Er det ikke en dame derovre? Eller nej, ved du, skal jeg slås mod dig? Du er heldig, drenge. Nå, vi drenge, hvem kan jeg slås imod, drenge? Hvem kan jeg slås imod? Jeg vil gerne slås. Okay, jamen du skal bare være forberedt på, hvis du vinder, så kan du stadig ikke videre. Jeg kan godt slås, hvis det er. Så er det bare to tabere. Jamen, jeg er klar, jeg tager den her. Prøv at se, om jeg kan teste ham. Er I klar? Der er over til det her hjørne. Er du klar? Ja. Er du klar? Go blå fyr! Kom så! Er du klar? 3, 2, 1, nu! Fight! And dance with the devil! Det er godt nok. Oh! Han er sindssyg! Der er en patient hop. Ja, hvad så? Det er lovligt Fight Night. Okay. Steffen! Ja? Hvad? Din radio. Hvad nu? Steffen, hvis politiet kommer, ikke også? Ja. Så er det jo lovligt, det her, ikke også? Det er bilfejlet. Skulle I have en kamp, eller hvad? Ja, jeg har tænkt at tale med min kollega, hvis det kunne være muligt. Ja, men hvis du vinder, så skal du videre, det er forstået. Okay. Nå ja. Oh, hvad fanden, man. Ej, for helvede. Er I klar? Er I lige så? Er det gået i gang? Ja. 3, 2, ja, det er. Nu! Hvorfor står I bare og glor, man? Sådan, Søren. Kom on, man, det er en lang fight, det her. Shit. Han er sindssyg. Come back. Det er måske dumt, det der. Måske bliver du fyret nu, jeg ved det ikke. Bare gå over til vinderne. Oh shit. Hold lige hop en gang først, man. Det er sgu nok ikke godt at slå sin chef ned, det skulle du. Nå, men du var en... Ja, bare gå til vinderen, du vandt. Ja, det var en kamp, okay. Bare gå til vinderen, du vandt. Du er værlig vinder.
okay. Det gik kraftedeme dårligt, siger han ikke. Du skal jeg slår lige ham der ned. Okay, drenge. Nu er det jer to, der skal slås med hinanden. Frederik, jeg tror godt, du kan nå at komme op, så kan vi stadigvæk slås sammen. Ja, jeg skal mig. Ja, det kan du godt, Frederik. Det er godt. Jeg skal bare ikke lige stoppe så politiet. Okay. Er I klar, drenge? Ja, ja. 3, 2, 1, go! Go, go, go! Oh det shit! Det kan være lidt bange med dig. Sådan der. Du er videre til... et eller andet, jeg ved ikke hvad det er endnu, faktisk. Bare gå over med det. Jeg ved ikke hvad det hedder. Bare herover. Janne, kan vi lige snakke efter det her? Nej, nej, du skal ikke derover, du skal over til vinderne. Nå, nej, stille dig, stille dig, det er en god idé, det er en god idé. We are the champions, my friend. Will ej, jeg tror jeg er gang der får plaster på. Till the end. Er I klar? Ja. Derovre, yeah, man. Der er jo det, Janne, er du klar? Ja. Hvad med herovre, er du klar? Ja, yeah, man. Okay, så siger vi 3, 2, 1. Go on. Foy, foy, foy. Boy. Kom så, Benjamin! Holy man! Oh, smadret! Shit. Get smadret, man! Oh. Come back! Come back! Come back for the will! Holy shit, kom man! Kom så, Benjamin! Ja, yeah, tak, Benjamin! Og vi har en vinder! Oh, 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 nej, nej, du skal derop, du skal derop. Benjamin, du skal op til ham, den anden vinder derop. Mester, du skal derop. Pige, jeg ved ikke, hvad du hedder, men du kan desværre ikke, du kan gå til taberne, fordi du er ikke med nu, så du er ikke en af de vinderne. Desværre, gå til dine venner derovre. Det kommer ikke til godt, der mangler en for meget. Der er en for meget i finalen. Hvad gør vi så, oh, Steph? Jamen, så kan jeg bare lade være med at fight, så kan Frederik være sammen med ham. Kom til Chris. 3, 2, nej, jeg kan også bare lade være. 1, nu. Nej, jeg taler om til at se, der er alt for mange vinder. Vi kan ikke lave en finale endnu. Hop dem lige en gang. Nå. Jamen, så, så skal de jo slås med hinanden. Nej, dansk kamp. Dude! Nej, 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 nej. Stands kampen. Du skal lige hoppe en gang. What? Han flyver der helt rundt. Sådan der, så skal Chris lige have et pæster. Det er slut! Jeg skal lige... Ja, han mistede det. Ud med ham! Åh, oh, er du okay, man? Åh, oh, er du okay? Ja, ja, det er bare lidt faceplay. Jeg er ikke sure, hvorfor... faceplay! Hvis, lad os sige, Chris eller ham den anden vinder, hvem skal så slås mod en af dem deroppe? Ja, det er det, jeg de er der kun to deroppe. Det vil jeg gerne det gøre. Jeg godt. Det er en lille brøller. Ja, vil... Har du nogen idé om det, hvad man kan gøre? Jamen altså, vinderen skal jo slås mod hinanden. Ja, det er fordi, der er tre vinder i kampen i det hele. Der er, man kan ikke lave en finale. Skal vi så sige, at dem, der har tabt, kan vinde... altså... 250.000. Dem, der har tabt, de slås mod hinanden, så der er stadigvæk en, der kan være med. Eller hvad? Men jeg taler om, prøv at se, der er tre tilbage, når jeg lige om lidt, prøv at se. Mm. 3... 2, 1, go! Holy shit, man! Hvad fanden var det så? Det er et æsel! Hvad sker der? Hvem har et æselgrin? Oh! Get smadret! Ja tak, Chris! Oh, vi har en vinder! Hvor Janne kampen, Chris, han lige, gik videre! Fuck it over! Gå derovre med dig! Prøv se, hvad du gør! Prøv se, hvad jeg mener! Kan du se, hvad jeg mener? Ja, der er 3. Ja, der er 3. Yeah! Hvad hvis de 3, de kæmper mod hinanden alle sammen på samme tid? 3. Frygt lige, han hører efter. Er I klar, eller hvad? Alle sammen, mand. Det er finalen, der er. Ja, ja, ja. Stor klap, ja, altså. Ja, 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 ja. Lav en klapsalve. Ja. Lav en klapsalve. Go, skallepande! Alle sammen. Alle sammen, lav en klapsalve. Godt, der. Woohoo. Alle sammen, kom så. Shaik? Ja, man. Okay. Ja, man. Jeg skal lige sige fra Tommy, du skal gå ned i kommune Discord supportrum. Ja, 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 ja. Jeg skal snakke med dig dernede. Ah! Åh! Oh. Stakkels Purple guy! Shit, man! Åh, for sat! Jeg troede, han var ude i spillet! Kom så, Benjamin! Benjamin, kom så og vind pengene hjem! Ja tak, Benjamin! Vi har en vinder! Benjamin, det der det får du en klap for. Sådan der. Det der får du en sand for. Kom lige herover, mester. Kom lige herover, mester. Der er snyd i spillet. Vi har en vinder, drenge. Klap af ham. Klap af ham. Tillykke med det, man. Det er fandme godt gået. Hvor mange penge fik du? Tillykke! Jeg fik 500... 3.000. Jeg kom til at give 3 ekstra, det var ikke det. Yeah. Benjamin, det er da bare god til at sætte penge hjem til dig, ja. Altså, hvis du er venlig, så kan du gå ind og så to firmaer. Find en makker. Hvis du er rigtig venlig, så går du op og bruger dem hos mekanikeren. Det er jeres makkerpar, vi står her. Tobias, er det bedre? Jo, vi mangler penge. Kom, Mester, kom herovre. Altså, nu har jeg jo fået købt en ny bil. Ja, Nick, lad os komme. Nej, jeg er sammen med Chris her. Jeg er sammen med min makker. Jo, jeg vil også godt prøve mod dig. Nå, Benjamin, så tager vi bare igen. Jeg er sammen med hende, Nick,
Shike for helvede, mand. Benny, så er det også. Hvem har ikke makker? Hvem har ikke makker? Makker, kom her. Makker, kom her. Jeg har ikke en makker. Så du har ikke en makker. Hvad er det her? Det er 2 for 2. Nå. Vi starter mod i... hvem skal vi starte mod? Hvem vil starte med at kæmpe? Vi starter herovre. Jeg synes ikke, Chris og Jannik skal. Jeg vil gerne. Okay, I tager den bare. Os. Okay, hvem vil gerne? Okay, Benny, så kom lige med over. Vi skal lige sige noget, sætter privat. Ja. Hvem er den her? Timothy, skal vi? Ja. Jeg er helt klar. Jeg kan holde klar. Er du klar? Er I klar hernede? Ja, man. Er I klar hernede? Ja. Ja. Super, det lyder godt. Let's go. Hvorfor kan jeg ikke ramme? Jeg fik den ene, mand. Det er første af. Så, ui, så er der en teammate. Ej. Teammate. Så er der en teammate. Teammate, mand. Hold i. Hvor ærgerlig. Jeg slog på en pige. Her er du ikke lige så dem, der er lidt... Okay, jeg tillykke med søjeren. Hvem vil slås nu? Jeg tog. Jeg tænker mig mod dem to, der når der. Er det okay, hvis jeg hjælper ham derinde? Kæft, Jacken er dårlig, mand. Ja, Nej. Ej, jeg synes det heller, det skal være en fra de tabende hold. Er I okay med at hjælpe ham der? Ja. Ja, er der bare hjælp ham. Vi skal bare en. Hey, lad, jeg skal bruge plads. Ja, kæft. Okay, bare begynd. Go. Han taber jo stort, da han er alene, mand. Ej, han holder i lang tid, mand. Han er kraftedeme hurtig som en ninja. Hvad man sige? Er der røg her? Sådan! Undskyld! Jeg skulle køre af! Nå, Jannik, er du klar? Ja, selvfølgelig da. Okay, jeg kommer ind, drenge. Er I klar? Prøv lige, der er en blå... Hallo, der er en blå... Hallo, der er en blå... Der er en blå svætter, prøv lige... Ja, vi er klar. Ja! Er I klar herovre? Okay, ja. Ja. Er I klar herovre? Ja. Ja. Så siger vi bare 3, 2, 1, småkage, begynd. Go! Jeg sagde Jannik. Vi skal hjælpe hinanden, mand. Shit. Nej. Nej. Er I færdige, eller hvad? Hvad så, mand? Og han sagde, han tæsker, mand. De fik godt nok høvel, mand. Okay, så er det... Jeg håber ikke, det går ud over venskabet. Er du okay, mate? Det er meget, det var meningen. Ja, du kan godt finde ud af at slås, men du kan ikke kravle over stakittet der. Man kan jo ikke vinde hver gang. Nej. Jeg troede, jeg kunne nå at komme lidt bedre op, så jeg ikke var helt slap i armene. Okay, ja. Skal du have plads der? Det går fandme. Jeg fighter sgu uden. Nej! Er du sikker? Er du sikker, du ikke skal have plads der? Ja, det går. Er du klar? Han er tough, ham der. Klar, mand? Ja. Det var helt godt. Okay. Godt, så. Okay, samme regler, som det gælder. Når jeg tager andet noget, så begynder I. Ja. Er begge hold klar? Ja. Jeg kan ikke slå, 3, 2, 1, nu. Fight! Jeg kan ikke slå. Ja. Jeg kan ikke slå. For helvede, man! Den er ikke god, den der. Den er ikke god. Shit, man, han blev banket i guld. Jamen, det er den grund, han dør nu. Du kan da se. Han blev flækket. Okay, så. Jeg tog lige her. I skal slås mod de to. Er I klar, dreng? Ja, det er finale, drenge. Giv dem en klap selv. Alle sammen, stå klap. Her gælder lige om at finde dem. 3... Gør det fæsen, klap. 2... Kom, vi tager det. Come on! Nu! Kom så. Fight. Holy shit. Okay, drenge. Jeg giver bare penge til jer, så deler I den. Ja, den tager han bare. Bare Jannik, dem der kan du godt lige dele ud. Det var det for den fight night. I er alle sammen velkommen til at smutte. I må også godt blive og kigge på lidt biler, hvis I har lyst. Eller, det må vi sige. Jannik og Chris, kan jeg lige låne jer to? Tak fordi vi måtte være med. Det var meget sjovt. Vi går bare lige heroppe. Ja, selv tak. Shaik, han er god i munden, men han er ikke god med næverne. Min ven der, ikke også, han sad og sagde, jeg joined ham, så sagde jeg sådan, fuck, det gik ringe på os der. Jeg kom til at fuck op med min keybind, så jeg kunne ikke slå. Jeg ved ikke, jeg blev bare ved med at springe forbi folk. Han kan eddermame køre hurtigt, den her bil. Stefano, chikumbo, chikudichibudo. Goddag. Goddag. Og tak for kampen sidst. Ja, det gik ikke så godt.
Nej, det gjorde det ikke, men vi var med. Det er da altid noget. Ja. Jeg døde godt nok hurtigt. Eller jeg blev i hvert fald slået i hovedet ret hurtigt. Ja, jeg kom bare til at hoppe ind i dem. Så det var ikke særlig godt. Ja, det var da altid noget af det, vi var med. Ja, ja, ja. Har du tilfældigt noget at drikke og spise på dig? Ja, vil du have noget? Ja, mange tak. Du vil ikke have øl, vel? Det er ikke så godt. Ej, det tror jeg ikke lige. Hvad venter du på, om man må spørge? Jamen, jeg venter på at få min bil lavet herovre, hvis du kan se, så ser det ikke ret godt ud. Nå, nej, den er begyndt at ryge lidt. Ja, det er ikke så godt. Det er nok hellere, at jeg får lavet den, eller i stedet for at køre videre. Ja, det er nok en god idé. Men det er fandme en fed farve, den her. Det er lige dig. Mange tak, du. Det er lige dig. Ja, den er godt nok lidt beskidt. Ja, det er min bil også. Der kan du slet ikke se, hvilken farve den har. Den her. Okay. Den her. Nå. Wow, den er flot. Ja, men kan du ikke se, den er lidt, beskidt. Jo. En smule. Ja. Det er fordi, jeg var ude og køre på grusvej. Men den er godt nok fed. Jo tak, jo tak. Andy, har du en bil, jeg skal købe for? Du tænker, jeg skal købe for 5 millioner? Nej. Cold og content. Er der andre, jeg kan hjælpe nu, når jeg er her? Ja, hende dagen først. Ja, mig, men jeg skal ikke have tunet. Jeg skal bare lige have lavet min bil. Okay. Jamen, de får lige en kvittering her.